6 OB'er på plads derinde. Patrick Olsen over mod bagerste område. Der målmand, den er i kassen. Schwebe og company reagerer slet ikke. Den sejler direkte ind på frisparket fra Patrick Olsen. Ja, det er godt. Det er jo godt sendt afsted. Man taler så tit om de her frispark, som gerne må, hvis ingen rammer dem, sidde inden for målrammen.